Hej alle sammen. Mit navn, det er August. Boy, August. Hvad I nu vil kalde mig. Nogen danser 1, 2, 3. Jeg er ligeglad. Ja. Mig og min ven Sebastian. Vi har startet en kanal, og det her det er bare min lille video om, hvad jeg vil lave her. Og ja, burde jeg nok ikke rigtig vise det her. Og jeg har lavet lidt flere her, som ikke sidder og taler om ting. Ja, jeg kan godt lide at spille med mine venner, og jeg elsker at spille Minecraft især. Og den her kanal kommer til at handle om spil og film. Vi laver nogle film, sådan kortfilm, sådan Spider. Men det kommer til at omhandle om mig. Ham der. Og en af mine gode venner, der hedder Sebastian, faktisk bedste ven, der hedder Sebastian. Og vi skal spille en masse spil, inklusiv Minecraft, Feed the Beast. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det Minecraft. Det er sådan en ting. Og skal han spille Amnesia, og jeg skal spille noget andet. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal spille endnu, men det finder jeg ud af. Ja. Lad os komme til sagen. Lad mig fortælle, hvem jeg er, og hvad jeg går rundt og laver. Ja. Skal jeg begynde? Okay. Jeg hedder August. Jeg er 13 år. Og jeg bor i Danmark, selvfølgelig. Og jeg kan godt lide at spille spil, og jeg kan godt lide fodbold. Fodbold, det er også bare godt. Men hvem kan ikke lide fodbold? Kan du ikke? Søg du. Fuck dig. Søg du. Nå, men jeg kan i hvert fald godt lide fodbold, og håber jeg også andre folk kan. Ellers slår jeg dem. Sådan, bam. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan godt lide folk. Alle folk. Jeg elsker alle folk. Alle folk er seje. Nej, det kunne jeg ikke lave. Vi løber rundt og laver parkour. Jeg skulle måske have lavet en custom parkour med, mens vi sad og gjorde det her. Men det gjorde jeg ikke. Fordi jeg er klog. Vi hopper lige over den der. Skills der, kunne I se det? Og vi laver til flad igen og står der. Mens vi taler videre om voksne ting. Men ja, jeg har faktisk ikke så meget at sige. Jeg vil bare gerne sige tak for jer, der så det. Husk, hvis du bor i Danmark, er du Danmark. Måske skulle jeg lige tage den anden side her faktisk. Ellers er det spejlvendt. Okay. Hvis du er i Danmark. Hvis du bor i Danmark, er du Danmark. Vent lidt.